Og vi så startede der og Her stod igen. er der en sø med to svaner. Der er Alfred og der er Bente. Og nu skal vi se, om de kan møde hinanden, og søen stadig vil være en ellipseform. Men jeg kan bare ikke finde det. Alfred han er ret forelsket i Bente. Ja. Det her, nu flyttede jeg bare søen. Ja. Nu tager jeg et Bente tager lidt tættere på. Ja. Ej, nu bliver mere kompliceret. Det er spændende. Hej Alfred, siger hun. Hej! Hej, så boller de. Men hov, hvad sker der nu? I det, at de boller, der blev søen en cirkel. Cirklen er altså der, hvor der er størst balance i verden, og hvor alt går op i en højere Det ligner enhed. faktisk lidt en ægcelle, der er blevet erobret af en sig selv. Ja. Nu er det en ellipse igen, selvom det ligner en cirkel. Og måden, vi kan teste det på, er ved simpelthen at definere, at vi vil have en cirkel. Og så sige, at vi har en cirkel her. Og der kan vi se, at den sande cirkel, vi har faktisk en ellipse, så snart det er ved siden af hinanden. Ja, fordi afstanden herover til højre, der hvor pilen er nu, er mindre end der hvor afstanden er. Ja, det er ikke ens. Okay, Men det kan være, at Dorte hun er lidt misundelig derovre. skal jeg slutte den? Hvorfor det? Altså Nå, ja. Dorte, den nye svane. Hvorfor det? Det er en menneske på land. Nå, det er en ornitolog. Ja.